Hej alle sammen, og velkommen til episode 13 af Turen til Toppen. Vi sluttede sidste gang af på at skulle videre i FA Cup'en, og det var sværere end forventet, og det var lidt frustrerende at spille, fordi det kunne have været rart nok at komme videre i det hele sådan generelt, men vi er stadig stående på 26 kampe hernede i bunden, og har været 50 point, ligger nummer 7. Vi ligger stadig okay, det er dog kun gået nedad, siden jeg kom tilbage til Southampton, så det er jo ikke så flot, kan man sige. Vi har en kamp mod Arsenal, der ligger nummer 3, og der er vel mulighed for at komme derop af, hvis vi vinder den, så vi kører lige på hårdt ind og spille kampene. Der er 4 kampe igen i dag. Lad os bare komme i gang med det. Vi nærmer os rigtig meget slutningen på alt det her hele serien. Sådan set, der er nok kun 2-3 episoder tilbage, så er vi helt færdige med det. Ja, så første kamp på hjemmebane mod Arsenal for den her episode. Så ser vi følger trop på de sidste mange episoder, som har været svære. Og der plejer at være minimum en af de 4 kampe, som går rigtig godt. Og resten af dem er sådan lidt blandet, fordi at systemet i forhold til at spille offline er anderledes, hvis du spørger mig. Kan han spille den til nogen? Ikke rigtigt. Jeg tager langskuddet. Ah, okay. Det er da en chance, uden at være et godt forsøg. Ind på midten. Han er rimelig fri. Tag skuddet. Åh, godt spillet. Rigtig fint spillet. Kommer godt med frem i forhold til et skud. Jeg forstår ikke, hvorfor han ikke kan ramme målet for den afstand, men det er så ikke op til mig, kan man sige. Spiller hvad i dybden? Hvem er det? Steven Davis? Skuddet? Hvorfor? Det her spil er altså sådan lidt ødelagt. Fordi det er jo ikke logisk tænkning af computeren, og når han kommer næsten fuldstændig fri en mod en, og næsten også ind til at kunne skyde fuldstændig frit, og så vælger han at spille baglæns. Det er en god, som selvfølgelig er okay fri, men det er jo ikke logisk tænkning for nogen. Ja, det er igen det super tegn. Godt spillet, Kane. Nej, en redning af Peter Cech. Hold da op, nu skal jeg jo have chancer. Det var altså noget. Godt vundet. Herud. Ja, det er fint spillet. Ind i banen. Bank på tværs. Ja, yeah, sådan. 1-0 til os. Alex Hunter scorer til 1-0 mod Arsenal på hjemmebane. Oplæg af Harry Kane. Vi kommer en lille kontra. Mit hold vinder, jeg faktisk bolden om midt på banen. Spiller mig fint fri, deres bakke er gået frem og sparker bare på tværs af målmanden. Sådan. 1-0 mod Arsenal. Pas sammen. Det er Walcott. Giroud. Please, målmanden. Hvad laver du? Nej, det er Sanchez. Åh, godt taget. Hvorfor går han ikke ud efter den? Han har da meget mere tid til at nå ud til den og tættere på end deres angriber, ja. Men det vil han så ikke gøre. Det vil så bare rent faktisk kræve, at vi vandt den her, hvilket ikke er sandsynligt. Rødstødet bliver hættet ind. Nå, det har jeg kaldt den. Vi kunne få en kontra, hvis vi kunne vinde bolden ud for det indkast der, men i stedet for bliver det til et perfekt indlæg til Giroud, som selvfølgelig er god til hovedstød, så fair nok, den også går ind. God dybdebold. Er det Long? Skyd! Nej, du brænder den. Jeg tror, det er Shane Long, der er kommet ind i stedet for Hurricane. Du kunne ikke, det var nærmest samme sted, hvor jeg skød fra. Ja, det er Schindler. Han sparker bare på tværs og forbi. Ah, færdig på 1-1. Den kamp bliver tabt på, at Schindler brænder en stor chance, og vi giver nok godt stille for meget væk til sidst. Det ligger et højt pres. Jeg er godt tilfreds med, at jeg scorer på min vel eneste chance i hele kampen. Ja, det næste, der sker, er bare endnu en kamp, så lige nu går det åbenbart stærkt. Jeg går ud fra, at det endnu en gang er i det er Premier League, det står ved toppen. Så nu mod Tottenham, vi spillede mod 2 gange sidste episode. Vi har lige mange point. Vi har dog en kamp mere end dem, så de ligger nok over os, når det hele er, som det er. Man kan da håbe på, nogle af de sidste kampe efter alt det her er nogle nemmere kampe. Eller for nogle kampe mod nogle mindre hold, fordi hold da op. Men som sagt, i sidste episode mødte vi Tottenham 2 gange, og vi vandt en og tabte den anden. Og fik selvfølgelig bare lov at prøve igen, fordi at man skulle videre i FA Cup'en, så er historien bygget åbenbart. Så man kan sige, at vi er rimelig lige i det her sådan tredje kamp ud af de opgør. Så kan vi da få afgjort dem, der rent faktisk er det bedste hold. Det var da absurd at se på. Dybbold, han skyder derfra. Jeg får da sådan en mulighed for at få lavet afleveringer, der giver skud til holdet. Men jeg forstår ikke, hvorfor de bygger sådan op, at hvis en spiller kommer halvfri inden for 30 meter, så skyder han. Hvis han kommer fri i feltet, så spiller han baglæns. Ja, jeg kan ikke glemme at kommentere på det der. De får hjørnesparket spillet ind til feltet igen. Kan vi holde dem ude? Fantongen dribler godt rundt. Dem, der taklet igen, eller for Lamella, eller for Eriksen, Jansen, sådan skyder over. Wow, det gik stærkt. Der er mange navne, så vi lige pludselig. Dybden til mig, kommer rundt om, skyder, men også forbi. Ellers udmærket spillet op til mig. Kommer et godt løb, kommer rundt om. Enten for Tongen eller aldrig for Elfemand, det nu lige var, det 2 meter forsvar. Kane. Det er ikke en bold, jeg skal have det der. Han skyder derfra. Det er igen det, der mener. Hvis man sådan giver dem en aflevering på et sted, hvor de har sådan lidt plads, så tager de bare skuddet. Det er sådan lidt, jeg vil gerne spille net 2. Det er jo betyder åbenbart et skud her i det her.
Går rundt om deres mand, spiller Kane fri. Please. Yes, man. Sådan. Det var nærmest en halv lille elastico til forbi deres midterforsvar. Og så Kane løber godt i dybden. At nej, det er ikke engang Kane, der brugte Prowse. Slap af. Unge gut, der er noget, du skifter ind i halvlejen. Der er en lille rundt om ham. Løber fremover i dybden. Der er god plads, og han smadrer den også bare ned i hjørnet. 1-0 mod Tottenham, ligesom det var mod Arsenal. Aldrig vil prøve at nakke mig. Det lykkes ikke. Ind på midten. Jeg tror, det er long. Please. Du scorer heller ikke den her kamp. Jeg kunne ikke få assist, når han brænder alt. Han havde også en kæmpe chance i sidste kamp. Ja, det er en god bold. Nej! Og så brænder jeg også. Jeg sidder og klager over, at Shane Long ikke kan finde ud af at skyde. Den der bold lå fremover, jeg beder om stikningen. Jeg ligger lige ned midt i feltet. Jeg ved, hvorfor jeg glider ind i den, det er jeg ikke helt sikker på. Jeg skulle selvfølgelig bare tage en berøring, inden jeg løb ind i den. Vi stopper der. Vinder faktisk 1-0 over Tottenham. Fremragende kamp. Har en til flere gode chancer, som vi nok skulle have scoret på. Long havde en, jeg havde en. Det er lidt skidt, at jeg ikke får det mål. Men jeg får da sidst og en forholdsvis god vurdering. Så alt i alt stadig en fin, fin kamp. Et interview. Harry Kane. Yeah, Alex has been great for us. He's got a lot of potential. He's got a lot of talent. He actually reminds myself of me a little bit. He's been doing very well, and hopefully he can, like I say, keep doing what he's doing and keep working hard. We're excited. Jamen, tak skal du have. Så nogle pæne ord for Harry Kane, som ikke kan få noget at score. Ej, det er fint nok. Det er bare ikke han, der scorer så mange mål. Men alt i alt går det stadig meget godt. Fin kamp. Nå, men lad os bare komme videre igen. Noget historie kunne det virke til, der kommer nu. En ny sponsoraftale, tror jeg. Jim, didn't expect to see you here. No, Catherine is working and Alex is a minor, you see. So he needs a guardian here when he discusses contracts, or had that slipped your mind? Jim, I'm not here to make him sign anything. Just show him. I would never do that. Yeah. All right, yeah, cheers. Fun company. Det er okay. Let's talk. Det virker simpelthen for en sponsoraftale mere, måske. Don't look so worried. Men nu. This is good news. Ever seen yourself 30 feet tall, Alex? What? I'm talking about billboards. Adidas billboards, more specifically. Shut up. I'm serious. Adidas wants you in their new UK marketing campaign. Only pick a handful of players from the Premier League, and you're one of them. You've crossed over, Alex. The next step. If you're interested, you'll just have to take de der undertekster. Det går helt galt. Hold da op. What do you think, Grandad? I don't know. I've never had anything like this in my day. You say it's just one day's work, right? No more. Probably less, to be honest. Wow. A few hours. They're pretty good at these things. It's in their interest not to waste their talent's time. Well, I guess it couldn't hurt, eh? It's a nice little deal, Jim, but there'll be others. It's not about the money. It's about what you want your fans to think about you. Your legacy, about who Alex Hunter is. Fit. Take your time with this, Alex. Read it over. Discuss it with your family and with an eye for the long term. I'll leave you to it. En Adidas kontrakt, og hvis I ikke fattede, hvad der foregik der. Og hvis det ikke er nogen mening, så er det fordi underteksterne gik fuldstændig galt, efter de opdaterede spillet. Det er vigtigt, at de havde lavet ved det. Nå, alt i alt, da man blev tilbudt ind nogle sponsoraftaler en gang med Adidas, og at man kan få lov at være en af de nye folk på plakater for dem, og det er så endnu en sponsoraftale, og så skal man bestemme sig for, om man har lyst til at gøre det. Det betyder ikke så forfærdeligt meget i det hele her. Jeg tror ikke, vi får lov at bestemme noget, men måske senere, hvad ved jeg. Jeg skal lige få lidt op i indlæg, jeg havde lidt point med at give, så jeg brugte den på noget indlæg, så har vi noget mere i det, at ved at have det mest, er sådan det der noget værd, sådan, der koster point, så det er fint nok. Men lad os prøve at gå videre igen, og så er det en træning, som vi skynder os videre fra, og så kan I komme videre til næste par kampe. Ja, det viste sig så den her gang, der var en øvelse, der var væsentligt sværere end alt andet, jeg har prøvet indtil videre, den der hold fast i bolden øvelse. Det var virkelig sådan, at man blev bare smadret af de der computerstyrede spillere hver gang på sådan forsvar. Det var ikke så nemt, og vi går lidt ned i startopstillingen. Det gør jeg ikke så meget. Jeg fik kun et D, jeg kunne godt have taget nogle flere gange, og måske klare lidt bedre, men det var en mærkelig øvelse.
Ja, vi går videre igen. Vi har en kamp mod Manchester United. Hvad foregår der, siden jeg kom hertil? Jeg kom på, for der var sådan 21 kampe spillet, eller sådan noget, eller 19, eller 20, eller sådan noget. Var det 20 kampe spillet? Så vi spillet 8 kampe siden af. Jeg tror, at dybt seriøst 6 af dem har været mod absolutte tophold. Her. Ind i midten, Lily. Prøv at dribble under Smalling. Hvorfor skal jeg skubbe? Nej, det er godt spillet. Finesser den over hjørnet. Der er seriøst gået 2-3 minutter af den kamp her. Jeg ved ikke, hvad der lige skete. Deres forsvar pressede overhovedet ikke op. Så løber to af vores spillere nærmest sammen. Jeg prøvede lige rundt om der. Det lykkes ikke. Så spiller han derover, spiller på tværs, fuldstændig fri. Og så med venstre åbenbart placerer jeg den over sidenettet. Det er godt sparket, og 1-0 efter ingen tid. Hold da op, det går da den rigtige vej for Alexandre. Dybden til mig igen. Vi smækker den på tværs en gang til. 2-0, der er gået 10 minutter max. Hvorfor United er så dårligt til at forsvare sig, og de kræver redder heller ikke. Det er fint sparket igen, det er slet ikke det. Godt spillet, op igennem midten, jeg løber godt i dybden, venstre benet, første gang, bang, ned i hjørnet, 2-0. Tag den, Slatsen skyder langt ud fra, man, den bliver overskrebet. Jeg er fuldstændig fri herude, hallo. Det kunne du have slået 3 gange så hurtigt, det virker stadig, det klager jeg ikke. Ind i midten, bang, ind til Kane, han holder den rigtig dårligt, ja, han holder sådan set fast i den, det er sådan set meget godt. Chip. Skyde? Ja, det er 3-0. Jeg var ikke involveret i det der, men hvorfor virker alt i den kamp her? Vi har selvfølgelig haft 3 chancer, nu har skudt 3 mål. Jeg tror, det er Ward-Prowse eller Steven Davis, hvem han der derinde. Jeg tror, det er Ward-Prowse, det der. Ja, det tror jeg helt sikkert, det er. Træk ind i midten. Åh, hvem var det? Carrick? Vi får den tilbage igen. Ja, og videre. Hattrick? Ja, hattrick. Hvad? Jeg sagde, hvis det nogensinde skulle ske i sådan karrieren med Alex Hunter, at jeg skulle have hattrick, så den her kamp. Fordi vi fik 2 mål på de første sådan 14 minutter. På tværs igen, og et frit mål for mig at sparke ind i. Sådan, fin aflevering. Prøv at komme med igen. Det er en god bold op til Shane Long, som selvfølgelig mister alt kontrol over bolden. Jeg løber skrot tilbage. Spiller den. Skyd. Det var et underligt sted at skyde fra måske, men jeg tænkte, hvis jeg lige kunne få en assist, så var det en rigtig god kamp. Ja. Indenom. Det er fint spillet det her. Igen, han skyder, han rammer målmanden, men går desværre ikke helt igennem ham, så det bliver sådan et, ja, det var tæt på, men hjørnespark mere. Så er vi færdige. Jeg er ret sikker på, at jeg ender på en 10,0 vurdering efter den her kamp, hvilket er det højeste, man overhovedet kan få. Jeg scorer et hattrick, der sker sådan en eller to ting mere sådan i anden halvleg. Jeg tror reelt set, vi har 2 skud eller sådan noget, og resten sker i første halvleg, hvor det hele bare gik fuldstændig amok til 4-0. Og jeg havde ret. Congratulations. First hattrick of your senior career. Especially getting one at such a young age. Describe how you're feeling right now. Skal beskrive, hvordan vi har det lige nu. Skuffet over det ikke blev til flere. Skal vi sige opstemt. Glad. So, yeah, just kind of I don't know what to say really. Just elated. Best feeling ever. Man of the match today. Tell me, were you expecting the award after your performance? Vi blev også nomineret til kampens spiller. Har vi regnet med at blive valgt? Jeg synes, jeg fortjener den. Det synes jeg er fair at sige. Et hat-trick i den der kamp der. Og... Well, I think I deserve it, really. You got there every day and you try your best, and sometimes it just all clicks like it did today. Nemlig. A great string of games for you, Alex. Have you changed your approach at all? What's behind this good run? Og hvad skyldes, at vi rent faktisk spiller så godt over flere kampe? Det gør, hvad holdet har brug for. Holdspiller. Aware of what the team needs, to be honest. Like football's a really fluid game, and I've been trying to stay fluid myself, so I'm there whenever my teammates need me. Thank you, Alex. Thank you. Selv tak. Sådan, mand, et hattrick. Jeg synes, det kamp lagde vi assist til målet, der slog Tottenham. Vi scorede målet mod Arsenal, der gav 1-1. Play good football today, Alex. Well done. Thanks, Toro. Tak, Toro. It means a lot coming from you. It is important you do not get too comfortable. Keep working hard. På at vi ikke bliver malige, altså ikke sådan, hvad skal man sige det, ikke sådan slækker på det, det er heller ikke et dansk ord. altid gjort, hvad altid gør. Not gonna stop now. Good to hear, hombre. Godt at høre. Flere der vil sige noget? Nej. Lidt ros fra en af vores gode venner igennem serien. Han plejer at være rigtig, rigtig flink og fornuftig at høre på.
Og det næste, vi har, er en skudtræning, som jeg selvfølgelig går igennem, inden vi spiller den fjerde og sidste kamp for i dag. Det hele er gået fremragende i dag indtil videre. Meget bedre, end det plejer. At det skulle tage os 13 episoder at få bedre styr på det, eller en opdatering, eller hvad det er, der har gjort det. Det ved jeg ikke. Det har i hvert fald klikket, da jeg fungerer, som jeg håber på. Og en skudtræning, skarpskydning og chanceskabelse. Jeg går igennem dem, I får lov at se resultaterne. I kender det, hvis I følger med i serien. Men I får et A og et B, jeg har nu klaret os. Okay, skudøvelserne bliver selvfølgelig stående i startopstillingen. Skynder os videre, jeg går ud fra, at der kommer en kamp. Det er sikkert en topkamp mere, hvem har vi tilbage? City eller sådan noget. Jeg spiller 29 kampe, udmærket. Det næste er en kamp mod Burnworth. Det er det, jeg sad og snakket om. Det kunne være fint at få en kamp mod en af bundholdene, hvor man gerne skulle have sikret 3 point. Det kommer sikkert til at gå i helvede til, fordi jeg har sagt det nu. Men hvis man får det, så kan vi altså lægge os op og samme antal point som Spurs på fjerdepladsen. Hvad er dog det her? Burnworth. En lille startopstilling. Nej, det er Gareth Walker. What? You getting to stand next to me? But I'll be on the score sheet before you, mate. Stakes? Ooh. Your pride's enough. Yeah? Well, best get ready, because yours is about to take a beating, bruv. Fedt, det havde jeg set, at det her måske skete på et tidspunkt. Det handler så om, at man skal møde sin rival, tidligere ven, her i det hele, og det ender så med, fordi det er Burnmouth. Der stod han smuttet for pengene, snakker de om det, han skrev. Kan ikke se, hvorfor man smutter til Burnmouth for at få flere penge i Southampton eller en større klub. De ligger nummer 19, vi ligger nummer 6. Men hvorfor du også gør det? Ja, dybden til Alexander. Sparker på tværs, den går ind. Så vi scorede før Gareth Walker. Det er også det første skud, der nærmest er i kampen. Det første skud, han i hvert fald har. Og 1-0. Fint spillet i dybden. Fint kom ind omkring. Og okay sparket, at målmanden ikke tager den. Lidt tvivl, som måske klarede ham. Men jeg klager ikke. Kæft, en femmands midtbane alligevel. Kane skyder. Okay, det var måske ikke lige stedet. Han kunne da sad ned 2 inden, så kunne han have fået den lidt mere fri. Men det var han ikke meget for. Og videre. Indlægget. Kane. Du mener du ikke. Men når du sparker den ind. Jeg forstår ikke deres måde at spille på, men det er da okay i den her situation. Fordi at, hvad var det der? Altså, bolden kommer loppende ind, okay, så falder den alligevel for ham. Så dækker han af, i stedet for at gå mod mål. Men formår for alligevel at vende på ham, der prøver at takle ham. Og så er der bare et sikkert mål til 2-0. Dejligt. Og jeg tror, vi går på halvleg her, og det gør vi. Og har der egentlig været andet end de to chancer og mål? Hvis der har, så har jeg i hvert fald glemt det, men i hvert fald 2 skud fra. Et fra mig og et fra Kane, og vi er foran 2-0 mod Burnmouth, hvilket selvfølgelig betyder, at man har scoret før Gareth Walker. Hvis det overhovedet betyder noget som helst, så ser det ud til, at vi i hvert fald slår ham. Det er meget fedt sådan for historiens skyld. Jeg går ud fra, at de gør en lille smule ud af det efter kampen. Det vil jeg da tro i hvert fald. Dæk den. Lidt sent at slippe den. Jeg dækker den også lige lidt. Har vi nogen med? Spiller ind på midten. Og igen. Og ind på midten. Og skyd. Ja, assist. 3-0. Fremragende er det Ward Prowse igen, for det er sådan, at man går nok en gud i Southampton. Det er han godt. Han scorer næsten hver gang, jeg også gør. Det er virkelig imponerende. Jeg tror også, det var ham, der scorede mod Arsenal, dengang vi fik 1-1. Hvem fuck er Francis? Op til Lily. Please spil den på midten. Han er helt fri derinde. Det klarer du rigtig dårligt. Du rammer den gennem mig. Som kan lægge det sidst. Som kan få bolden tilbage. Som kan sparke den ind. Okay, det er jo bare flot spillet. Jeg ved ikke, om det er, der er kommet ind. Om det var Shane Long eller sådan noget derinde, med at stå derinde og dække den af. Hvorfor gør de det så godt i dag? Det er jo helt vildt. Spiller den godt ind, tænker, så kan han skyde Shane Long. Det gør han ikke. Spiller mig igen. Banker den op i hjørnet. 2 mål og 1 assist i 4-0. Hold da op, det går godt der. Ui, de får skubbet sig vej til et eller andet. Skyder redningen, og I har taget alligevel. Jeg tror også, det er sådan den første reelle, egentlige chance, de har haft til at, sådan, at gøre noget som helst. Fint, vi bliver færdige der. Det bliver en 4-0 sejr over Burnley for Gareth Walker. Det er fremragende 2 mål af mig, og 1 assist. Så i de sidste 2 kampe har jeg scoret 5 mål og lavet 1 assist. Gareth Walker ser ikke tilfreds ud. Interview med... ja, okay. A word on his recent and seemingly sudden success. Yeah, no, he's been fantastic. He's a very talented young player. Got a lot of skill. Jealous of that, but no, he's great. He's probably the best young player coming through at the moment, and we're all excited about him. But he's got to stay focused and just keep doing what he's doing.
indtil videre to interviews med Harry Kane sådan i dag. Det har ikke været før i dag, men åbenbart han begynder at score rigtig mange mål, og det går rigtig godt. Så begynder de også at snakke lidt med ham. Jeg skal ikke kunne sige hvorfor. Så det bliver sådan set bare her, vi lukker den, hvis det ikke der sker eller nu. Der sker noget nu. Oi, Alex. Oh, that mate. Hvad så? Nice game, mate. Really took it to us out there. Cheers. Tak da. Look, back when I left. Now all that, contracts, money, media. Oh, all got to me. Nah, man, it's all right. It's that smart, isn't it? I guess we're both just working it out. I've got a company chasing after me at the minute. Wants me to model pants for them. Won't leave me alone. Come on, let's make a move on to my stomach's eating itself. Come in. Hey, big star, Gareth Walker, shining so bright. I mean, I should have bought my sunglasses, sorry. Williams, what are you doing here? Oh, I'm just driving our licenseless boy here for some post-match food. You're welcome to join us. Oh, right, it's like that, is it? You two got all buddy-buddy down in the championship, did ya? Gaz, it's a long time since exit trial, man. Come. Nah, you're all right, bruv. Got better things to do than hang out with you two. Ooh. leave him be. I wouldn't have been able to fit a star that big in my car anyway. He's stor fan af Williams på det tidspunkt. Fyre bare jokes af. Ah, det er så meget sjovt. Nå, Gareth Walker vil jeg være super flink i et kort øjeblik, indtil det går op for ham, man hænger ud med Williams. Så er han bare en kæmpe idiot en gang til. Og Williams er bare sjov, så det var bare fedt det der. Men tak fordi du med. Husk endda at smide like på videoen for alle de mål, et hat-trick, kampen spiller, og det hele det slår United, og det hele går rigtig godt. Vi er faktisk på vej op i top 4, og kan spille mere på titlen, hvis vi er lidt smule heldige. Det hele går lidt bedre, man har lov at håbe på lige nu i hvert fald. Smid like på videoen, hvis I stadig følger med. Jeg ved godt, at det ikke er alle, synes det her det er lige sjovt, men jeg synes faktisk igen i dag, at det er rigtig, rigtig sjovt at spille, så det var fedt. Gå ind og sådan noget, abonner på kanalen, så kan I se, når jeg uploader næste video. Nok om en uge, der kommer der bare en om ugen, som der gør det nu. Jeg synes, det er et fint nok måde at køre det på. Det var alt for i dag. Tak fordi I så med. Vi ses i næste video.